Go! Screencast-O-Matic. Take 2. Har du også webcam med din? Har du også webcam med din? Nej. Er det ikke det, jeg lige Ja, det er en anden. Hvad skal jeg gøre? Sig noget, så man kan høre det. Du skal Hej. ikke læne dig tættere på, for så kan vi ikke bruge det. Kan man høre mig? Det fungerer. Kan man se Serena? Det her fungerer bare. Serena, vink. Siger jeg, kom vink. Siger jeg, at du skal være i vores engelskfremlæggelse. Hvad siger du, Mads? Kom. I dag der skal vi have om et billede, der handler om en Tæl mand, nu, mand. Det er ikke noget. der handler om en mand, der Jonathan, jeg ved godt, du optager det der screencast-O-Matic. ja, her der ser vi, kan jeg Kryds godt det der. pege, kan jeg godt pege på. Det der kommer også med på video. Her, der ser Jo, vi det gør. her. Ready? Mathiasen tror ikke på, hvad jeg siger, så vi skal lige... Vi skal lige... Optager med min computer, ikke, så tager den der mikrofon med, så sætter vi den ind, og så er der en, der snakker, så snakker jeg måske, og så står Emma og lader som om, at det er hende, der snakker, så det er hende, der står der.